trængte at læse en stund, før jeg sov. Så smukt et kammer. Altså pyntligt. Så propert. Værsgo. Tak for. Troens smykkeskrin. Vist. Et smykke er troen. Uden falske stene. Kun bæren kan være falsk. Ser det spøger i riddersalen? Gør I jer nogen formodning? Jeg har ikke tænkt over. Nej, vist. Vort liv er under Guds lov. Om nogen derfor krænker loven, bør vi strengt fordømme de formastlige. Sande ord. Hvert sted en rigdom. Hvor der tjener løgnen, eller går løgnerens ærende, er Guds modkæmper. Guds modkæmper. Ja. Men jeg siger jer tak. Og anbelagende spøgeriet, skulle I sidenhen gøre jer tanker, så lad mig det vide. Godnat. Godnat, fru Axthausen.